Der Klasse, der bei TU 6,9 auf Vorläufigen der Klassen. Startnummer 9, Veronika Ochterhorn, verbalten Rinke, La Berliner. Der Startnummer 10, Veronika Ochterhorn, Startnummer 11, Andreas Heikinen, Hengst, Omba von La Kettler. Oh. Oh, da der Lippe. Okay. Dann mal die Aufhörer dann. Ja. Godt at komme ud og gå en lille klasse den der også. Hæ? Den har godt at komme ud og gå en liten klasse. Ja. Det er ikke rigtigt at der er i forhold til sådan, så det var sidst trillet, ikke? Jo, jo. Og hoppe den også lidt op på kun tager en af dem. Ja. Fodbold!